Jeg har konstateret, at der er stor interesse for min person, og jeg kan ikke give et interview, uden at der bliver spurgt utrolig meget til mine personlige forhold. Og der bliver kontaktet vores pressetjeneste med, at journalister ved noget, og det må jeg fortælle. Og så siger jeg, jamen det skal da ikke komme an på det. Det synes jeg ikke nogen hemmelighed, at jeg er homoseksuel, men det undrer mig såre, at det skal være så interessant i 2014, og det undrer mig, at folk mener at have ret til at vide det. Jeg vil synes, jeg bare gerne tale om konservativ politik. Men hvorfor overrasker de dig? Jamen det overrasker mig, nej altså folk er jo, det er jo åbenbart altid spændende. Det ses åbenbart stadigvæk i 2014 som sådan noget lidt eksotisk. Og jeg tænker jo, et hvert oplyst menneske, tror jeg, er godt klar over, at ens seksualitet er jo ikke noget, man vælger. Det er jo ikke sådan noget, man vågnede op en dag og sagde, nå, nu har jeg lige lyst til det. Altså, sådan er det bare. Og jeg synes, det er ærgerligt, at det skal jeg sidde og snakke om, for jeg synes, det er helt irrelevant for det konservative Folkeparti. Jeg kan bare konstatere, at der er så mange, der spørger. Og jeg kunne vælge selv at sige det, eller så ville det bare stå et sted lige pludselig, og så ville der jo komme alle mulige historier. Så derfor siger jeg det, selvom det er mig egentlig i bund og grund meget imod at skulle. Men tænkte du dengang, du sagde ja til at blive konservativ formand, det her, det behøver jeg ikke fortælle om. Det bliver ikke noget tema. Tænkte du det? Jeg tænkte, at jeg ville holde fast i, at det vedkommer ikke andre. Jeg tænkte også, at det ville blive svært, for det havde jeg selvfølgelig på fornemmelsen, at det ville blive. Og så kan jeg bare se, den første dag efter at holde pressemøde, nogle journalister sagde det direkte til mig i et interview, hvor jeg bare sagde, at det må tilhøre privatlivets fred. Det ønsker jeg sådan set ikke at diskutere nærmere. Men nu er det jo konservativ formand, eller måske kommende konservativ formand. Er det ikke der nærliggende at stille de her spørgsmål, jeg tænker på de konservative familieværdier? Man er jo ikke et ringere familiemenneske, fordi man er homoseksuel. Og man kan godt kæmpe for de også klassiske familieværdier, selvom om man er homoseksuel. Og jeg tror, det er sådan en gammeldags opfattelse af det. Og familier kommer jo i mange måder og på mange former. Så jeg synes, det hører lidt fortiden til. Selvom jeg godt ved, at nogen synes, det er umådeligt interessant. Men kommer det her til at betyde noget for den konservative familiepolitik, at man nu har fået en formand, der er homoseksuel? Jamen, det konservative partiprogram bliver jo ikke lavet om noget sted, fordi jeg er blevet formand. Jeg har ikke sådan en aktivistisk holdning, jeg skal ind og forfægte. Jeg skal sådan set bare ind og prøve i fællesskab med resten og gøre det her parti større, og et parti folk gerne vil stemme på. Jeg vil ikke komme med en dagsorden specielt på det område. Jeg kunne vel også spørge, nu er du er 42 år gammel. Du har været i offentlighedens søgelys siden 2009, hvor du blev borgmester. Hvorfor har du ikke tidligere fortalt om det? Jamen fordi indtil videre har de fleste været diskrete nok til ikke at spørge. Og jeg har også hele tiden tænkt, jamen det er jo ikke relevant. Altså det vedkommer jo ikke nogen. Jeg spørger heller ikke andre mennesker, om de er heteroseksuelle, og hvad deres sociale status eller personlige status ellers er. Altså jeg mener, at ærligt hjerte, ikke det er interessant. Og jeg forstår ikke, at der er nogen, der synes, det er interessant i 2014. Og at man går op i det, og næsten på en eller anden måde vil vurdere mennesker ud fra deres seksualitet. Det finder jeg mærkeligt. Så hvad er dit budskab i dag, når du nu træder frem og siger, ja, jeg er homoseksuel? Der ligger vel også et budskab i at sige, undskyld mig, det her det er ganske normalt. Ja, der ligger et budskab i at sige, at det har jeg hermed bekræftet. Og så ønsker jeg så til et fremadrettet, at der er fokus på mit partis politik, og ikke på min persons private forhold. Men det her, det vil jo alt andet lige, det kan vi jo konstatere med den interesse, der allerede har været, gøre, at fra i morgen og dagene fremover, vil det sikkert være stribevis af henvendelser, lige fra familiejournalen til Se og Hør til Ekstrabladet. Hvordan vil du takle alle de henvendelser? Jamen, jeg er kommet dertil, hvor jeg har jo sagt det nu i et større interview, som en del af det interview, det var ikke sådan hovedsagen i Fyns Stifttidende, og nu siger jeg det her til kamera, og så vil jeg henvise til det og sige, så har jeg sagt, hvad jeg vil om den sag. Altså, jeg skal ikke ud og have en masse interview om det her, fordi jeg kan sådan set ikke uddybe mere, end det, jeg har sagt.
Så hvis jeg kommer i år morgen og spørger til et længere livsstilsinterview med dig, så lyder svaret, at det vil du ikke. Ja, så vil jeg sige tak, men nej tak. Jeg vil gerne tale om mange ting, om ligesom jeg har gjort i interviewet, tro og religion og værdier og hvad det ellers er. Men så min egen personlige private forhold, dem synes jeg sådan set, at jeg vil skåne resten af kongeriget for, fordi det er så spændende er det heller ikke. Men hvordan kan du være overrasket over, at det vækker så stor en opsigt, at du er homoseksuel? Fordi det er der rigtig mange mennesker, der er i det her kongerige. Desværre er der så nogen, der vælger at leve skjul med det. Men jeg synes det er en meget lille ting i et moderne samfund. Der er andre steder i verden, hvor man ikke er så udviklet, men i det her samfund, der tænker jeg, altså det grænser til. Jeg synes det grænser til uspændende. Altså det er virkelig mit privatliv, det er virkelig på den front uspændende. Har du lyst til at gøre en indsats for at det bliver mere accepteret at være homoseksuel? Nej, jeg går ikke ud og som sagt, jeg skal ikke ud og være aktivist på det her område. Det er jo ikke hele mig. Det er jo bare en del af mig, og det er bare sådan det er. Og så synes jeg ikke noget jeg har tænkt mig at dyrke særskilt. Så hvis nu at det har der været flere eksempler på politikere der har fået laksen, altså årets laks er de homoseksuelle. Hvis du får tilbud om at få den på Rådhuspladsen, som de jo en gang om året uddeler laksen, hvad siger du så? Det ved jeg virkelig ikke. Det ved jeg simpelthen ikke. Om hvis folk vil give en gave, hvis du giver mig en gave, så er det godt sket at sige ja tak. Det har jeg sådan set ikke tænkt over. Altså fordi det er jo ikke sådan noget jeg har planlagt. Jeg har faktisk et ærligt hjerte tænkt, at det her, det vil jeg bare ikke fortælle, fordi jeg synes, det er noget pjat. Men jeg må også konstatere, at den interesse, der er, så nytter det jo ikke noget. Så kan man lige så godt gå til bidet og sige, at det er sådan, det er, og så er det ud i verden. Og nu hvor du har konstateret, at interessen, den er stor, hvordan tror du så, at vælgerne kommer til at reagere på det? Jeg tror, vælgerne og danskerne er oplyste mennesker, der er mere interesseret i, hvad det er for en politik, jeg vil føre, hvad konsekvenser det har for deres liv, end hvad mit privatliv er. Det tror jeg, de fleste er ligeglade med.